Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her det er episode 2 i Lær et trick. I dag vil vi lære jer at skrue bolden. Så vi går bare i gang. Man kan jo både skrue bolden med ydersiden og indersiden. Vi har lige vist, hvordan man gør med indersiden. Vi skal nok forklare det lidt bedre, men vi viser også lige, hvordan man gør med ydersiden, før vi begynder at forklare. Man løber hen. Det er vigtigt, at den står sådan her. Tåen skal pege hen, den må godt pege hen mod, hvor den gider at stå. Så rammer man bolden her, imens man ligesom tager et træk, så den begynder at skrue. Så det ser sådan her ud. Jeg viser lige, hvordan man skal løbe hen, så bolden gør det. Foden skal køre, så man vil skrue derover. Fordi så når man rammer græsplænen, så kører den til den anden side, og den skruer i luften. Sådan der. Ved ydersiden er det lidt det samme som indersiden. Man skal stille bolden, så den er lige ved siden af, men der skal også være plads til den anden fod. Så man ligesom peger foden den retning. Men i stedet for, så rammer man den på siden, så den ligesom begynder at skrue. Så det ser sådan her ud. Det var alt for denne video. Hvis I godt kan lide videoen, så like. Og hvis I godt vil se mere, så abonner. Ja, og vi håber, I fik lært tricket. Vi tror, vi også snart laver en video mere, hvor I kan lære at lave jorden rundt. Så hvis I gerne vil lære at lave jorden rundt, så se med i den næste video. Hej hej.